Velkommen til gudstjeneste her i Stefanskirken. Jeg formoder, at I er rejseklar. Jeg formoder, at I er indstillet på, at vi skal flytte os lidt i dag. Da I passerede billetskontrollen, bevægede I jer fra 2016 til 1850'erne. Nu er I kommet ind i Stefanskirken, som så I har flyttet sig fra Ilesø og hertil. Og her bevæger vi os så ud af 1850'erne. Vi har tænkt os, at vi skulle holde gospelgudstjeneste i dag, og alt andet lige, så var der nok ikke så meget gospelsang i kirkerne i 1850'erne. Men det er der i dag, så i dag bevæger vi os hele vejen fremad til nutiden og tilbage til begyndelsen. Så vi skal rejse temmelig langt, og jeg håber, at I er klar til at følge. Vi er koret Liberty fra Tølløs Baptistkirke, min kollega Allan, som gemmer sig der, men vi skal nok opdage ham senere hen, og jeg er Finn Dyrhage, og vi vil sammen med jer på en gudstjeneste i den ånd, som hedder at være klar til at rejse. Må du standse op og se, hvordan lyset falder, og stenene glimter. Må Gud velsigne dig med små, store øjeblikke, som får dit hjerte til at danse. Øjeblikke, hvor du pludselig bliver klar over det væld af skønhed og vidunder, rigdom og kærlighed, som lever lige der, hvor du allerede står. Øjeblikke, hvor du ser dig omkring og forstår, Guds rige er nu. It's a mighty move of God. It's trying to change your day.
Da Jesus gik langs Galileas sø, så han to brødre. Simon kaldet Peter, og hans bror Andreas. Peter! Peter! Ja, Jesus? Kom med mig. Hvor skal du hen? Det vil jeg fortælle dig. Ved du det, Jesus? Jo, jeg har en rimelig fornemmelse. Og hvorfor vil du så ikke fortælle mig det? Det er ikke ret sikkert, du vil tage dig om det. Nå, tak for din omsorg, Jesus. Peter? Ja, Jesus. Kom med mig. Må jeg godt tage en anden med? Bare kom alene. Bare kom, som du er. Vil der kun være os to? Nej, der vil være mange andre. Og kender jeg nogen af dem? Hvad med min fætter Alex? Vil han være der? Og er der mulighed for, at min søster kommer, hvis hun stadigvæk synes om det? Og hvad med min bedstemor? Jesus, jeg vil så gerne tage min bedstemor med, så hun kan møde dig. Hvor er det? Peter, bare kom alene. Bare kom, som du er. Jamen, du sagde, der ville være andre. Det er sandt. Hvem er de så? Det vil jeg ikke fortælle dig. Hvorfor ikke? Jeg er ret sikker på, at du ikke vil kunne lide det. Og tak skal du have, Jesus. Peter. Ja, Jesus. Kom med mig. Jesus, jeg har altså bedre ting at tage mig til, end at tage på en mystisk tur med dig. Men jeg vil tænke over det til lidt senere, og bare sige, hvad du har, hvad jeg skal have med. Hvad mener du? Altså, hvis jeg skal tage til et ukendt sted, sammen med mennesker, som du ikke vil fortælle mig, hvem er, så er der lige nogle ting, som kunne være ret gode at have med. Som for eksempel hvad? For eksempel en god bog at læse i, hvis jeg keder mig. En sangbog at synge efter, hvis jeg nu skulle blive ked af det. Et par nye bukser, hvis der skal være dans eller fest. Peter, du har ikke brug for nogen ting. Bare kom alene, som du er. Der er rimeligt meget at beskæftige sig med. Sig mig, Jesus, ønsker du, at jeg skal ende ligesom dig? Peter, jeg går nu. Kommer du med? Og med tanken på kaldet til Peter og til os alle sammen, videre vi. Da det var værst, og jeg ikke vidste, om jeg kunne klare det, tænkte jeg, at på en eller anden måde ville jeg komme det igennem det. Nu ved jeg, at på en eller anden måde er der. Da jeg sad fast, ikke kunne komme videre, mast af manglende udveje, knuste drømme, tænkte jeg, et eller andet må der ske, for at jeg må leve. Nu ved jeg, at et eller andet er dig. Da jeg var alene med mine tanker og følelser, og ikke turde dele dem med nogen, tænkte jeg, at en eller anden vil forstå mig. Nu ved jeg, at en eller anden er dig. Amen. Vi skal synge fællesangen, som står på sangbladet, som giver os liv.